talerstolen. Når jeg føler mig kaldet til det, så er det fordi, vi her igen fik den falske påstand om de ufinansierede skattelettelser, som har præget hele den politiske debat nu igennem mange måneder, men som ikke desto mindre er et falsum. Kunne statsministeren så ikke bekræfte her i dag, nu vi snakker om 2004 og 2007, at det er jo der, de ufinansierede skattelettelser er givet? Det glæder mig utrolig meget, at vi nu er enige om, at de skattelettelser, der blev givet sidste år, de så er finansieret. Det er jo det, fru Helle Thorning-Schmidt siger, der nikkes. Hvor meget har statsministeren selv fået i skattelettelse sidste år? Og er det rimeligt, at vi skal bede de arbejdsløse og de almindelige mennesker, som slider hårdt i det, betale for den skattelettelse? Et hårdt opgør, og i salen blander venner og fjender sig. Det var dejligt, at statsministeren gik på talerstolen og gav fru Helle Thorning-Schmidt en økonomisk belæring. Bare advarer statsministeren mod den arrogance, at han tror, det er ham, der bestemmer, hvornår vi diskuterer hvad? Jeg vil til enhver tid afstå og stille op i en konkurrence om arrogance mod hr. Villy Søvndal. Hvem der har ret om de ufinansierede skattelettelser afhænger dog stadig af øjet, der ser. Jeg har meget, meget stor tillid til mine politiske kolleger og konkurrenter herinde for alle partier, når det handler om intelligens. Så det kan jo ikke være, fordi man ikke ved, hvordan tingene hænger sammen.